Jeg har lavet de her fine vævede perlearmbånd, som man jo kan lave i både alle mulige bredder og længde, jo, som der passer en. Og så kan man jo sætte forskellige lugtøjer på, om man vil have sådan en, man ligesom har klemt udenom perlerne. Herovre, der kan man ligesom skyde perlen ind i, og så få den lukket. Men man kan også finde en fin knap, og så kan man jo bruge den jo som lugtøj. Og så er det jo også ligesom en del af dit smykke. Og hvis du gerne selv kunne tænke dig at væve dit eget armbånd, så kan du komme på workshop her hos mig lørdag den 5. september. Og så kan man jo få den lavet lige i den størrelse, som man kunne tænke sig. Og igen, om man så vil have den med lukning af knap, eller om det skal være et metal lugtøj. Og igen, man kan jo lave alle mulige mønstre, som der lige passer ind. Ja, håber vi ses lørdag den 5. september.